Hej, jeg sidder lige her og lægger sidste hånd på vores sommercoachuddannelsesprogram. Jeg glæder mig helt vildt til, at vi skal uddanne coaches intensivt over sommeren. Og hvis du er interesseret, så kan du læse mere om det inde på webben under coachuddannelsen. Men det, jeg vil tale med dig om i dag, det er faktisk noget lidt andet. Det, jeg godt kunne tænke mig at tale med dig om, det er, om du kommer til at sidde fast i gamle overlevelsesstrategier og ikke har fået indset, at du faktisk godt kan vælge at være fri af dem. Og hvad mener jeg? Jeg mener, at nogle gange kan vi komme til at gentage det, vi kommer af igen og igen, og føle os ufrie, mellemtilfredse, presset og stresset, og ikke finde ud af, jamen, hvordan kan det være, at vi går alle ked af det, eller ikke synes vi rigtig lever det liv, vi godt kunne tænke os. Og en af de største og vigtigste grunde er, at du glemt at slippe gamle overlevelsesstrategier. Fordi ting som at please andre og skulle være perfekt, er altid tage ansvaret, også det der ikke er dit, at skulle handle, at de her ting, vi kan komme til at tage med os fra barndommen, på et tidspunkt er tid til at slippe dem og vende dem om. Og i stedet for at skulle altid hjælpe andre, så lad andre hjælpe dig. I stedet for at altid skulle skabe fremdrift og succes, så lad succesen arbejde for dig. I stedet for at være den, der tager ansvaret, så lad andre tage ansvaret. Det kræver én ting. Det kræver, at du bliver bevidst om, hvad dine overlevelsesstrategier er, og at du tør slippe dem. At du siger, okay, nok er nok. Nu har jeg fundet mig i mine overlevelsesstrategier alt for længe, og det har gjort, at jeg ikke helt kunne være mig, jeg ikke kunne passe på mig, og ikke kunne være der for dem, der er vigtige for mig. Nu slipper jeg dem. Dit ja er alt, der skal til. Så skal nye strategier, som passer bedre til den, du er i dag, som kommer indenfra, i stedet for udefra, nok dukke op.